helst ikke komme til magten, medmindre du studerede i juntaen eller CIA eller sådan noget. Det er sådan, at der er sådan folk, der bliver lykket og gemmer imod Ladies, compass of paradise. Hvor er det nærmest? Hvad er det, 1000 LED-pærer? Jeg har ikke motor for os. Det sjove sig selv. Se, nu er LED. Det er dejligt. Det er så meget faktisk. Det er så meget. Hvor er det smukt at se. Tusindvis af mobiltelefoner rettet mod himlen her på denne smukke aften i Roskilde. Tusindvis af mobiltelefoner. Det er så for fint bare han der, han er. Jeg tror, du må et par. Så jeg har mødt det her. Jeg tænker stadig ikke over det. Alt det, de laver deroppe. Høb, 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 høb. Alle mulige aktiviteter. Appetit på luften. Det er sådan en stor brystmål, og sådan en stil.
det øjeblik, vi passerer her for sidste gang, så starter pyrkeriet her på græsset. Vi får fandt os med taxiway og startbag. Thank you.
den der. Hey,